Hej mangelsker, i dag skal vi prøve noget nyt, og de næste 5 dage. Vi skal prøve HelloFresh, som I kan se. Her på den her, der står der et nummer, så står der her, hvad vi skal. Og så står der her om, hvor meget vi skal bruge, og hvad det indeholder i kalorier, per portion og alt det der. Og så viser den trin for trin, hvad du skal gøre. Vi starter ud med at vise, hvordan vi gør. Vi har en pose, der hedder L, og det er den, vi skal bruge. Hvis I kigger efter, så er der et L på posen, og et L her, og de matcher. Så det er det, vi skal bruge. Jeg lukker den lige op, så vi kan se, hvad vi skal bruge. Vi skal bruge noget koriander. Vi skal bruge noget linser. Vi skal bruge en sødkartoffel. Vi skal bruge noget majs. Vi skal bruge en avocado. Vi skal bruge noget Tex-Mex. Og vi skal bruge en tomat. Vi skal bruge en jalapenos, som jeg vælger at smide ud, fordi vi kan ikke tåle stærk mad. Jeg kan i hvert fald ikke. Vi skal bruge en dåse tomatpuré og en lime. Det jeg vil udover det glemte jeg lige, skal vi bruge 2 fedhvidløg. Vi skal starte ud med at lave den her. Jeg vil lige, der står her, bagt kartoffel. Forvarm ovnen på 220 varmluft. Skær sødkartoflen uskrællet i kvarte på langs og brik huller med en gaffel. Fordel på en bageplade med bagepapir. Døb med en smule olivenolie og krydder med en næb salt og peber. Det vil jeg lige gøre, og så vender jeg tilbage. Så har vi ordnet vores sødkartoffel i kvarte, kom salt og peber på, og vi har brikket dem med en gaffel i hver sin side. Vi har smurt dem med olie, og nu skal de i ovnen i cirka 20 minutter til en halv time. Alt efter, hvor møre de skal være. Det vil jeg lige gøre. Og så det næste skridt, som er den her, der står der her, forbered frugt og grønt, imens hakke tomater og koriander groft, skær lime i både, hak hvidløget fint, hæld væden fra linser og majs, skær jalapenos i tynde skiver. Den der med jalapenos, den dropper vi. Så det vil jeg lige gøre, og så vender jeg tilbage. Så er koriander hakket fint, og nu vil jeg til tomaten. Så er tomaterne hakket fint, og så vil jeg i gang med min lime, skær den ud, og hak hvidløgn, det vil jeg lige gøre. Så er hvidløgn hakket fint, og nu skal vi have linserne ud, og vi skal have majsen ud af dåsen. Så det vil jeg lige gøre, og så vender jeg tilbage. Så skal vi lave vores tomatsalsa. Vi skal opvarme en smule olivenolie i en stegepande på middelvarme. Steg majsen i 4-5 minutter, eller indtil brune gylden. Bland majs, tomater og limesaft og koriander i en skål, og krydder med en næb salt og peber. Det vil jeg så lige gøre, og så vender jeg tilbage. Så er mine tomater, koriander og citronsaft og olie kommet i en skål, og så skal vi have ristet majsen af. Så skal vi have næste step, det er linserne. Vi skal opvarme en olie, som vi lige har brugt, og så skal vi tilsætte hvidløg, tækmisk og tomatpuré og 1-2 dl vand. Og det vil jeg lige gøre, og så vender jeg tilbage. Sådan her ser det ud. Det ser lækkert ud. Jeg er godt nok spændt på, om jeg kan lide det. Jeg har aldrig smagt det. Skriv ned i kommentarfeltet, om du har smagt linser. Men nu må vi se, om jeg kan lide det. Så skal vi i gang med gurkemejen. Vi skal skære avocadoen ud på langs, og så skal vi mose den. Og så skal vi brød lime og salt og peber og olivenolie. Det vil jeg lige gøre. Så er maden færdig, og vi skal til at spise. Og velbekomme til mig. Hej hej.